Goddag folkens, og velkommen til endnu en video omkring vores kæmpe store udsalg. Vi har sat mere end 3.000 produkter ned hos Nordic Anglers, og i den her video vil jeg vise jer et lille udpluk af nogle af de produkter, som er på tilbud. Så har du ikke været inde forbi kategorien, og har du været derinde en gang, så synes jeg, at du skulle smutte ind forbi igen. Fordi her er altså virkelig, virkelig, virkelig sat nogle fuldstændig eventyrligt gode produkter ned til en meget, meget skarp pris. Vi har simpelthen sat det hele ned med 30%, og i den her video vil jeg lige vise jer et lille udpluk af nogle af dem, som jeg virkelig synes er værd at kaste et ekstra blik på. Det første, jeg vil vise jer, det er den her. Det her det er en Ewing Hernie nakke, og den her nakke er fuldstændig perfekt til for eksempel at lave nogle små flat wings af. Den er perfekt som hackle også, og faktisk så findes der også en hel masse små fjer på den her. Så den her den kan faktisk det hele, for den kan også bruges til tørfly. De er lige nu her i nogle rigtig, rigtig gode både tørflue, flat wing og kystfarver, for den sags skyld laksefluer, sat ned. Det her det er en grislig oliven, som ville kunne bruges til virkelig, virkelig, virkelig mange forskellige ting. Og det er sat ned med 30% nu her. Så mangler du en fed hanenakke, så er det ind forbi Nordic Anglers, og så kig på nogle af dem her. Det her er virkelig, virkelig et godt bud og et fedt produkt til en yderst, yderst skarp pris. Udover lige den her, så har vi valgt at sætte den her ned. Det her det er Frodins læder, hvad det hedder, bindeunderlag. Så jeg har faktisk sådan en her liggende på min desk også. Den er lavet sådan i kernelæder og utroligt sådan flot og fin. Og så har man styr på alle sine ting, og der er sådan en god kontrast til hvad skal man sige, resten af ens fluebinding på ens bord. Og så skramler man heller ikke bordet, når man sidder og binder med sit stik og sådan nogle ting der. Så Frodin læder. Bindeunderlag, også super, super lækkert, og på tilbud lige nu hos Nordic Anglers. Derudover så har vi sådan nogle fulde skind her. Det her er altså noget af en basse af en kanin. Og med sådan en her, som jo er vitterligt kæmpe, kæmpe stor, så vil man have skind nok til virkelig, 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 virkelig mange sonker. De er også sat ned med 30% og findes i en lang række forskellige fede farver. Så har man mod på selv at skære sine egne sonkervinger, så er det her altså et rigtig, rigtig godt bud. Derudover så booner kategorien af rigtig meget, rigtig, rigtig fed dubbing. For eksempel så findes den her Gliss and Dub, som er her i en brun, som vil være en fremragende nuance til at binde korbasser af. Også lige nu sat ned med 30%, og der er virkelig, virkelig meget forskelligt dubbing derinde også. Så her er et eksempel på noget af det dubbing, som ligger i den her kategori. Kategorien er bygget op sådan, så at det hele ligger sådan set bare hulter til bulter, så ind, og så bare kan du sådan set bare fortsætte med at scrolle hele vejen nedad, og på den måde se alle 3.000 produkter, og så vælge dem af dem, du skal bruge, putte i kurven, bestille, og så kører det sådan set. Det er så længe lager have, så i takt med, at det her udsalg det har braget afsted, så er der selvfølgelig ting at sige, at det her der vil blive udsolgt, så hvis du ser noget, du godt kunne tænke dig, så er det med at putte det i kurven, fordi når der ikke er mere, så er der ikke mere. En sidste ting, jeg også lige vil slå et slag for, det er, at vi har også sat en hel masse forskellige flash ned. For eksempel er der en hel masse forskellige fede farver af det her Flasher Boom Magnum, som er den her flash, der er 52 cm lang, som er den absolut bedste flash i verden til at binde for eksempel sådan noget som gedeflue. Så smut ind forbi Nordic Anglers, kig i udsalgskategorien, tilbudskategorien. Der er bunker af meget, meget gode deals at gøre lige nu. Det håber vi, du vil gøre brug af. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi du så med, og så ønske lige præcis dig alt muligt knæk og bræk ude i vandet. Tak, fordi du så med.